har YouTube. Det er megaminers.dk her. Megaminers. Ikke miners, men Miners, ja. Ikke minus på dansk. jeg tror. Og vi skal have lavet nogle let's play, nogle gameplays. Og lidt fjollede ting. forskellige fjollede ting. Det kommer nok. Så måske sådan også lidt Stil sådan random ting. Random day kan vi måske godt lave. random day. Og vlogs. Ja, vlogs måske. Så laver noget video. Unboxings. Og meget mere. Yeah. Unboxings ved vi nu ikke, men altså. Men vi har lavet den her kanal for. Vi er bedste venner, og han er Nicolas. Jeg er Sebastian. Det er mig, der er Nicolas. Ja, han er Nicolas. Jeg er Sebastian. Også lige få høre min stemme. Så ja. Jeg tror det egentlig det er det. Altså, Egentlig. vi ses vel. Yes. Vi ses. Og Ja, det var det noget, vi kunne sige. Hej.